Strategi 17. Det sande olieintervallet. At stole på producentens olieskiftsplan er din første fejl. Den anbefalte 10.000 mils intervallet. Ren markedsføringsteater designet for at få ejerskab til at virke uanstrengt på salgsgulvet. Ikke for at holde drivværket i live i flere 10 år. Snak med mekanikere, som har været under panseret i 30 år, og de vil bekræfte, motorer trives med fersk smøremiddel hver 3.000 til 5.000 miles. Specielt når du kører i byen, står i kø eller håndterer ekstrem varme og støv. Og forlænge intervallet sparer ikke penge. Det ødelægger motoren din stille og roligt inden fra karbonaflejringer samler C. Metaloverflatter skraber mod hverandre. Du mærker det ikke i dag, men 5 år senere disintegrerer tidskomponenter, variable ventilsystemer og kan justere. Verificer altid manualen for rigtig olietype, syntetisk for moderne motorer, konventionel for ældre modeller. Byt filteret ved hvert skift, uden undtag hop over billigfiltere. Investor i OEM-kvalitet. Ser olien mørk ud? Byt den umiddelbart. Billigfiltre koster tusindvis senere. At nå 500.000 miles kræver at ignorere hæftet og stole på erfarne teknikere. Og hvis du tror, olie er den eneste væske, de lyver om, vent til vi diskuterer gearkasser. Strategi 16. Virkeligheden om gearkassevæske. Her er sandheden ingen deler. Og vente på glipping før du servicerer. Gearkassevæsken er som at ignorere brystsmerter til hjerteinfarktet kommer for sent. Bilproducenter mærker det livstidsvæske, men hvem sin levetid snakker vi om? Ikke køretøjets. Det er salgssprog designet for at antyde 0 vedligehold. Bak den påstanden varmes væsken op, brydes ned, samler metalfragmenter med hvert gearskift. Endda skumlere, det skjuler skade godt. Væsken ser fortsat rød ud, lugter acceptabelt, men internt er den mættet med friktionspartikler og spån. Den beskytter ikke længere, når ødelægger den. Når klippingen begynder, er du forbi redningspunktet. Du står over for minimum $4.000 i ombyggingskostnader. Løsningen: tøm og fyld på hver 60.000 miles. Hybrider kan strække til 90.000, men aldrig længere. Ikke forsøg spejling, hvis væsken er urørt i årevis. Tøm den rent og fortsæt. Specificer altid OEM-væske, aldrig generiske erstatninger. Toyota WS for Toyota-produkter. Honda ATF DV1 for Honda gearkasser. Og blande universelle formler. En massiv fejl kortsigtigt kan det fungere, men langsigtigt inviterer du til glipping, overopheding og katastrofal svigt. Hvis gearskift føles unormale, udsæt ikke service, Honda væsken nå, for næste gang kan gearkassen nægte at engagere helt. Og hvis det høres ødelæggende ud, tænk på hvad gammel kølevæske gør med motorens indre. Strategi 15. Tilbagestilling af kølesystemet. Kølevæske er ikke udødelig. Det er ikke en huske til slut vedligeholdsopgave. Ignorer det, og motorens næste sommerdag kan være fatal. Over måneder og år bliver kølevæsken sur. Ikke bare skitten, men korrosiv. Den spiser vandpumper, opløser pakningstætninger og blokerer varmekerner. Værste del: det sniger C ind stille. Du vil mærke søde lugter, lægge mærke til hvidt exhaust. Fortsætte at fylde på reservoiret. Det er ikke mystisk. Det er tidlig stadie og topblokpakningsfejl. En spejling ville have forhindret det helt. Jeg har set motorer ødelagt over en $70 service, som blev udsat for længe. Ikke bliv den ejeren. Spyl kølevæsken hver 3 til 5 år. Brug kun producentspecificerede produkter. Ingen farveblanding. Ingen universelle beholdere. Rød forbliver rød. Blå forbliver blå. Bland fejl, og kølesystemet dit bliver kemisk suppe. Vil du have en metode for at sænke motortemperaturer med 10 grader på skoldende dage? Hold ud, jeg afslører det snart. Først, lad os fikse vanen, som stille sætter en tidsbombe i motoren din fra dybt ind i. Strategi 14. Sandheden om registerrammen. Lad mig klargøre.
Ejerhåndbogen spiller konservativt for garantibeskyttelse, ikke lommebokbeskyttelse. Den kan specificere 100.000 miles eller 10 år, men spørg erfarne mekanikere, det er farligt sent. Ved 60.000 til 80.000 miles er de fleste registerrammer allerede i færre med åsbrække fra varmeeksponering, olie for urensning og spændingsudmattelse, specielt i ældre design eller dårligt ventilerede motorrum. Her er hvad de fleste ejere overser. Registerrammer ældes selv, når de står stille. Jeg har set 7 år gamle rammer med bare 40.000 miles ryge under vanlig trafik. Ingen støj, ingen varsling. Når den rykker, kolliderer stempler og ventiler, og motoren din tapes permanent, vil du undgå den $4.000 katastrofen, indspiser remmen ved 60.000 miles. Hvis den er sprø, sprukket eller blank, byt umiddelbart. Under udskifting, byt spænder, løbehjul og vandpumpe samtidig disse komponenterne slittes sammen. Hoppe over dem betyder betale dobbelt. Hvis rammen din skjuler se bak motordæksler, bed om inspektion under rutineservice. Ikke vent på symptomer. Registerrammer skriger ikke, de rykker, og når de gør det, er det terminalt. Rammer advarer ikke, de rykker. Den næste komponenten slides like heart, og negliger den kan ankre alt du netop har sikret. Strategi 13. Investering i premium tændplukker. Nedbrudte tændplukker ødelægger motorer progressivt. Det begynder med svag tænding, så utilstrækkelig forbrænding, misfyrende cylindre og uforbrændt drivstof, som ødelægger katalysatoren. Jeg har set $60 i negligerede plukker forårsage $3.000 i skade. De fleste 100.000 mils plukker svigter før 6-10.000, specielt i turboladede motorer eller direkte indsprøjtningssystemer, der karbonopbygning er alvorlig korte ture, stop- og kørmønstre og lavkvalitets benzin accelererer forværing. Vil du have lang levetid? Vælg Premium Plugger, NGK Iridium 8 eller Laser Iridium, bedst for japanske køretøj, Denso Iridium TT, perfekt for hybrider og importer. Bosch Double Iridium, stærkt europæisk valg. Motorcraft eller AC Delco OEM, eneste sikre valg for Fords og GM's undgå kopperplukker med mindre specificeret. Køb aldrig rabathylleprodukter. Indspiser plukker for olie- eller kølevæskespor. Hvis tuppene er våde eller belagt, er det ikke bare plugtrøbbel. Det er en lækage et sted. Friske plukker hver 60.000 til 70.000 kan redde tusindvis. Åspare her betyder, at motoren din lider konsekvenserne. Og hvis du søger genoprette tabt kraft eller jævn ytelse uden demontering, har jeg lavet en dedikeret video, som forklarer nøjagtigt, hvad du skal gøre. Tryk på kortet, som dukker op nå for OC. Dette vil få motoren din til at yde som ny igen. Strategi 12. Udskifting af drivstoffilter. Drivstoffilteret dit har et formål. Blokere forurensninger fra at nå motoren. Når det tætter, gør det modsatte. Jeg har fjernet filtre så pakket med rusk, at de lignede kaffegrut. Den forurensningen begrænser ikke bare drivstofstrømmen. Den dræber drivstofpumper, blokerer injektorer og ødelægger drivstoføkonomi. Den skræmmende delen. Du mærker kanskje ikke problemer, før køretøjet nøler, misfyrer eller stopper under acceleration. Der spreder skaden se allerede. De fleste køretøj trænger friske filtre hver 30.000 til 60.000 miles. Kører i støvede miljøer, slæber ofte eller bruger tvivlsomt drivstof. Snart brug altid OEM eller anerkendte mærker. Bosch, Motorcraft eller AC Delco. Billige alternativer forringes fra etanoleksponering og afgiver fibre ind i drivstofsystemet. Stol aldrig på mekanikere, som hævder de rensede det er fint. Det er latskab. Byt det. Vil du have jævn acceleration, ren forbrænding og en drivstofpumpe, som varer forbi 100.000? Byt filtre efter planen. Og når vi snakker om væsker,
glemmer de fleste, at bremsesystemet dit indeholder en, som ældes raskere, end du tror. Strategi Eleve. Bremseservice hver 2 til 3 år. Hvordan kobler bremsevæske C til Å nå 300.000 eller til og med 500.000 miles? Enkelt. Hvis du ikke kan stoppe trygt, vil du ikke køre det så længe. Bremsevæske er hygroskopisk, som betyder, at den absorberer fugtighed sagte, usynlig, årlig. Efter 7 til 10 år kan den absorbere nok vand til at reducere kogepunktet med over 100 grader Fahrenheit. Fersk Doté 3 koger rundt 401 grader. Doté 4 ved 446 grader. Når den er fugtmættet, falder tallet til 280 grader eller lavere, lavt nok til at koge under aggressiv bremsing. Når det koger, dannes dampbobler, du får svampete pedalfølelse og 0 stoppekraft. Det er ikke bare farligt, det er en dealbreaker for høj mileage overlevelse. Her er løsningen. Køb en $20 bremsevæsketester dybden, tryk knappen. Hvis fugtighed overstiger 3%, spyl systemet. Ingen jetting, ingen venting på bremsefejl. Spyl hver 2 til 3 år. Brug altid køretøjets eksakte specifikation. DOT 3, 4 eller 5.1 næste op. Differentialen din lægger ikke endnu, men den maler sig stille mod døden. Strategi 10. Drivlinjebeskyttelsesprotokol. Transferkassen og differentialen rangerer blandt de mest oversete, men mest misbrugte komponenterne. Differentialen lader hjul rotere med forskellige hastigheder under svinging. Transferkassen fordeler kraft mellem for- og bakaksler i AVD og 4VD-systemer. Begge er afhængige af tung gearolie for køling og beskyttelse under tryk. Over tid forringes olien, samler metalspon, bliver slam og begynder at ødelægge lager og gear. Jeg har set differentialer hyle i måneder før de griber helt. På det stadiet er det færdige, og reparationsregningen er enorm. Slik holder du dig foran, konsulter manualen for specifikationer og intervaller. Varm køretøjet med en kort køretur for at tynde væsken. Fjern fyldingsplukken først, derefter tømmeplukken lad alt rende ud. Tørk den magnetiske tuppen ren. Fyld på med eksakt specificeret gearolie. Ingen alternativer. Fyld til det begynder at dryppe fra fyldingshullet. Byt hver 30.000 til 50.000 miles, hvis du slæber. Kør offroad eller bruger AVD regelmæssigt. Glem dette, og du betaler for en tagbil. Ikke bare en serviceaftale næste. En liten komponent, som kontrollerer tryk og luftstrøm, stille ødelægger motorer, når ignoreret. Strategi 9. Udskifting af PCV-ventil. PCV-ventilen, din regulerer internt motortryk. Når den svigter, akkumuleres tryk, tætninger rykker, og olie begynder at forsvinde raskt. Jeg har set motorer brænde en kvart hver 1000 miles på grund af denne ene lille delen. Den tænder ikke varselamper. Du bare fortsætter at fylde på olie og lurer på hvorfor. Ignorer det længe nok, og den vil sprænge en pakning. Når står du over for en $1.200 olielækage. De fleste PCV-ventiler varer rundt 30.000 til 50.000 miles, men tjek tidligere, hvis du mærker røg, olieforbrug eller ujævn tomgang. At bytte den er enkelt. Vrid den ud nær ventildækselet, sæt ind en ny og indspiser slangen samtidig. Kostnad omtrent 10 til $20. En 5 minutters fikse kan redde hele motoren din fra at kvæle sig selv. Og når vi snakker om luftstrøm, er det en liten sensor, som kontrollerer, hvordan motoren din puster. Strategi 8. Rengjøring af masseluftstrømsensor. Hvis motoren føles slap, tomgang ujævn eller forbruger mere drivstof end normalt, kan masseluftstrømsensoren være skitten. Ikke ødelagt pladser nær luftfilterhuset, fortæller den motoren indkommende luftvolumen. Når skidt eller olie dækker trådene, bliver aflæsningerne unøjagtige, og motoren misberegner drivstof-luftblandingen. Se efter disse symptomerne: nøling, dårlig MPG, ujævn tomgang, vanskelige starter eller check engine koder.
som P0101 eller P010 Fire. Før du bytter den, prøv rengjøring fjern sensoren, koble fra kontakten og spray med CSC MAF sensor rengjører. Ingenting andet. Berør aldrig trådene direkte. Lad den lufttørke helt. Det er der regnstaller. Vil du have bevis på, at det virkede? Brug en OBD2 scanner for at tjekke luftstrøm gram per sekund før og efter. Rengjør hver 12.000 til 15.000 miles eller tidligere, hvis du bruger oliede filtre. Denne $10 fiksen kan genoprette kraft, jævn tomgang og forbedre drivstoføkonomi øjeblikkeligt. Hvis det netop sparte dig et værkstedbesøg, gør mig en tjeneste. Tryk abonner-knappen. Det er billigere end en mekaniker og mye mindre fedtede. Strategi 7. Justering hver 10.000 miles. De fleste manualer nævner ikke justering, før det er alt for sent. De foreslår at vente 12.000 miles eller mere. Ikke vent. Der har du allerede revet i stykker dækkanter. Jeg siger til kunder, hvis du roterer dæk, tjek justering også. Hver 6.000 miles, hver olieskift, specielt hvis du kører røffe eller træffer hul. Se efter varselsignaler, ujævn dækslitage, rettet uden for center, køretøjet trækker til siden, ikke afvis dem. En dårlig vinkel og dæk slides 30% raskere. Drivstoføkonomi falder, fjæring lider, og nej, du kan ikke fikse det i opkørselen. Du trænger en rak, laser og trændeteknikere. Det er ikke billigt, men det er billigere end 4 nye dæk og nye kontrolarmer ved 80.000 miles. Og vi har bare så vidt begyndt, fordi kald revving forårsager mere skade end de fleste inser, og de fleste manualer undlader at nævne det. Strategi 6. Eliminer kald revving. Kald revving er blandt de raskeste måderne at dræbe motoren på. Og nej, det varmer ikke op raskere, det er mytologi. Når motoren er kald, er olien tyk og samlet i bunden. Revving før olien, når topkomponenter betyder metal mod metal kontakt i høj hastighed. Det er slik stempler slittes for tidligt, lavrer for riber, turboer, blåser tætninger. Den rigtige tilnærmingen. Start motoren. Lad den gå på tomgang i maksimum 30 sekunder. Det er tilstrækkeligt for at bygge olietryk. Det er der kør forsigtigt. Hold RPM under 3000 til temperaturmåleren stiger. Blåt lys fortsat tændt. Du er ikke varm endnu. Denne vanen betyder ender mere med turboladede køretøj. Kald olie og boost blandes ikke. Ignorer dette, og du offrer ikke bare ydelse. Du forkorter motorlevetiden med år næste tomgang. De fleste tror det er harmløst. Det er det ikke. Lad os klargøre det nu. Strategi 5. Minimer overdreven tomgang. Lad motoren gå, mens pakkeret kan virke uskyldig, men det degraderer motoren din sagte. Når motoren går på tomgang, synker olietrykket. Ikke nok til at udløse varsler, men nok til at sulte topkomponenter. Løftere, kamaksler, ventiltætninger. Over tid bliver de myge tikkende harde banking. Det er $1.500 eller mere i reparationer bare fra opvarming. Og mens du sitter med AC'en på fuld eller tjekker meldinger, brænder motoren rigt, noget som betyder, at uforbrændt drivstof fester sig til cylindervæggene, vasker ned olien og akkumulerer karbon ind i indtaket. På direkte indsprøjtningsmotorer forsvinder ikke den forurensningen. Det bliver en $700 til $1.200 rengøringsjob senere. Her er hvad du ikke skal gøre. Ikke lad motoren gå på tomgang i 10 minutter om vinteren bare for at tine frontruten. Ikke kør AC i 30 minutter, mens parkeret og scroller sociale medier. Ikke antag, at fjernstart giver dig tilladelse til at gøre ingenting. Start motoren, vent 45 til 60 sekunder. Det retter kør forsigtigt. Det varmer op alt raskere og bedre uden at kvæle motoren i sin egen exhaust. Og hvis du fortsat går på tomgang, mens du ser dette, slå den af. Det hjælper ikke. Strategi 4. Vask understellet regelmæssigt. Bare fordi du ikke kan se rust, betyder ikke, at den ikke jobber overtid under køretøjet dit.
Den salte vinterslapsen er ikke skitten. Den er korrosiv og søle. Det er fugtighedspakket grus, som klamrer sig til metal, holder vand på alle fel steder. Bremselinjer, drivstoflinjer, kontrolarmer, rammerammer. Jeg har set dem alle fortært på under 5 år. En kunde havde en bakre underramme, som knak i 2. Hvorfor? Saltakkumulation og 0 understelsvask. Bilen hans var pletfri på toppen og rotten under. Hvis du kører der det snør, skyld understillet en gang månedlig om vinteren. Bor nær havet. Saltluft og sand er like ødelæggende. Vask regelmæssigt selv i fint vejr grusvejer. Samme princip. Og nej, en drive-thru vask med farverig skum tæller ikke, med mindre den træffer rammen og hjulbrøndene. Du vasker ikke bare skidt, du kæmper mod korrosion, som kan afslutte bilen din 200.000 miles for tidligt. Og mens vi diskuterer korrosion, lad os åbne panseret, for hvis du ikke har undersøgt batteriterminalene dine i det sidste, er det stor chance for, at de allerede er dækket med trøbbel. Strategi 3. Rengør batteriterminaler. Producenter understreger ikke batterivedligehold, men spørg enhver mekaniker, og de vil bekræfte. Korrosion venter ikke på serviceskemaer. Den dannes raskt og dræber sagte. Jeg har set køretøj med sunde batterier, som ikke ville starte på grund af skidtne terminaler. Den grønhvidte dunken blokerer strøm, belaster dynamoen og forstyrrer sensorer. Tjek batteriet dit hver få måneder, specielt i varmt vejr eller med korte ture. Se efter skorpe, rust eller svart rester nær klemmene. Rengøring er enkelt. Bland natron og varmt vand. Dyp en gammel tandbørste. Skrub terminalene. Skyld med rent vand. Tørk grundigt. Derefter belæg terminalene med dielektrisk fedt eller vaselin for at forhindre fremtidig opbygning. Ikke vent på træge starter eller flimrende lys. Rene tilkoblinger betyder stærke starter, sund spænding og færre elektriske spøgelser. Men selv om bilen din starter fint, kan den fortsat prøve at være der genom, lyder de fleste ignorerer. Strategi 2. Overvåg uvanlige lyder. Vi har alle gjort det. Hørt en mærkelig piping, klik eller dunk og skruet op musikken i stedet. Men den lyden af bilen din, som vifter med et rødt flak piping under bremsing, kan være slidte klodser eller en vrid rotor. $300 – hvis du venter. En klikkelyd under svinger. Det er sandsynligvis en dårlig CV-led. $400 – hvis den svigter helt banking fra motorrummet. Ikke gæt. Det kan være timingtrøbbel, løftere eller noget værre. Og de jobbene kommer ikke billigt. Jo tidligere du fanger en lyd, jo billigere fiksen ignorerer det, og du ser på større deler, mere arbejde og nogle gange fuld systemfejl. Sænk musikken af og til. Åbne vinduerne. Kør uden distraktioner. En sund bil skal låte jævn. Hvis den ikke gør det, kommunicerer den noget, og smarte chauffører lytter. Vil du, at bilen din skal nå 500.000 miles? Der begynd med at høre på den strategi 1. Spor vedligehold i en logbook eller app. Tror du, at du husker sidste gang du skiftede olie, byttede bremseklodser, spylte kølevæske? Det gør du ikke. Ingen gør det. Derfor holder intelligente chauffører en vedligeholdslog på papir, i en handskerom notatbok eller på en gratis app som Carfax, Care, Drivo eller Simply Auto. Det spiller ingen rolle hvordan, bare spor det. Fordi når du glemmer, bliver ting oversat, rammer slits ud, væsker hoppes over, og små problemer forvandles til $1.200 reparationer, du kunne have forhindret med en $5 notat. Det er ikke bare for hukommelsen din. En ren vedligeholdshistorik øger videre salgsværdi, giver bevis hvis deler svigter under garanti, og hvis du nogen gang overlader bilen til et værksted, vil de takke dig for ikke at få dem til at gætte. Vil du, at bilen din skal nå 500.000 miles? Spor hver service, hver del, hver dato.
Du vil opdage mønstre tidligt og fikse problemer, før de koster dig stort. Vil du, at bilen din ikke bare skal overleve, men køre som den netop rullede af fabrikken? Hvis du fandt dette nyttigt, tryk liker-knappen for Autovik, og lad os holde motoren din i gang stærkt, for den lange halen motoren din vil takke dig. Lommebogen din også.